I'll be going down an hill. Arms up, money. I'm going down. I've got to warn you. It's like Ja, precies. full. Maar dat was wel. That's where we live. This is Jenny Park. Get off. Or just dies off it. Du kan bare sætte dig sammen, så sætter jeg mig lige her bag. Jeg sidder i midten. Nej, jeg sidder her. Jeg fylder det meget. Nå, hvad siger du? Ejder, du holder fast i lejsmanden? Ja. Vi skal ligesom have størrelse med derude, ja? Det kræver det jo også, at de har. Og hvem skal have shorts også? Ja. Sokker? Nej, det tror jeg ikke, jeg har begge til. Det er gratis, tror jeg, jeg har Skal vi have det på, så skal vi sætte et billede til oldemor. Frederiksberg Allé. Men får man boosten med det samme, når man skal trykke på den? Får man boosten trykket med det samme? Men du ser god solejsvild, ikke? Og hvad siger du? Det skal du jo så finde ud af. Hvorfor lige så rød der? Eller skal jeg have målmandstrøjen, hvor der står Ramal? Kan man sætte den anderledes trykke på? Nej, det tror jeg nok ikke. Du bestemmer. Det går også kun meget, jeg Nej, sådan på målet, Cornelius. Forsvar har vi vores to, vi vil sige Robert. Ja, og så har Leni også forsvar. Så Anke, det der på hjælp. Højre ving. Jeg spidser lige om venstre ving. Frederiksberg. På Frederiksberg kan du skifte til M1 og M2. Change at Frederiksberg for the M1 and M2 lines. Hvor er det her? Så har jeg stadig også. Den er okay. Vi har sådan en dag, hvor der er pris. Først er den der, de klipper. Var der radio ude? Radio, Ja, altså nogen fra radio ude at snakke med? Ja, det var de med B-klasse. Det var B. Det var i radio. Ja, okay. Skal vi ikke... Radio.
henvisning til sådan en ortopædkirurg. Men operation, de er bare sådan så går jeg rundt og snakker med Laura. Skal jeg lige prøve at se, om det ser ud som om, de har noget beskidt på flyet, og den også skal. Hvad sagde de? Sikre fans. Hvad? Spillertøj. Højrehold. Tredje tøj. Den ligger. Nej, eller hvad? 128, 140. Det er vist det har jeg med. Ja, og så skal vi gøre en række 128. Er mine shorts? 128, 140. Ja. Og sokker, det har jeg ikke. Ikke Husplads. Om 4 stop. Nå, men må jeg se jer? Sekunder. Jeg ved ikke, om det er sådan noget... Nej, det er ikke kun det, der står. Nå, ulala. Det ser godt ud. Er det så godt ud? Skal I ikke hej? Nørrebrogsrunding. Runddel, du kan se der sådan er 1, 2, 3, Mor, fik jeg hvad? Det er sjovt om morgenen. I ved godt, I går senere med Sara om morgenen, men vi går om morgenen. Kommer I til at se med far? Ej, det ser flot. Så det er jo faktisk, når vi bliver sådan om morgenen, jeg tror det er noget. Men hvordan ser Jesper ud? Ja, det er måske med det er nok det. Jeg tror simpelthen, at jeg selv far, han skal jo hjem, og så rydder han jo op hjem. Jeg skal jo rydde op samtidig med, at jeg skal være i metroen. Følger mig. Så du mener, hvad siger du? Hvad? Måske ikke. Nej, du er ikke stærk. Hvad?
Plads. Lea Skjoldsplads. Næste station. Og det er lige en dag. Og du når noget? Du far snakkede om, at du skulle i toppen. Det kunne de Far godt. snakkede om, at du skulle i toppen. Det ved du ikke. Det kan jeg spørge. Du kan være for sagt, til dig. Og når noget? Anu? Vi skal ikke anu. Præcis. Der, vi skal først der om lang tid, Laurits. Ja. Det er en lang tur. Du skal lige blive her, skat. Vi skal ikke, du må gerne sidde op hos mig. Du vil bare sidde hos mig. Budu. Kom her. Præcis. Ja, men det er jo det, jeg tror, de er lidt i øjeblikket. Altså, de er lidt på vej derhen af. Den er flot. Ja, den tager bare. Bare lige øjeblikket orange. Ja, den er jeg er også ret glad for den. Det er naturligt. Ja, Ja? meget glad for den. Så tak fordi du synes, den er så. Så. Ja. Skal vi rejse os? Oj. Ja, Det er ikke snak. Altså, Skal ikke have en dag. Skal vi sidde og kigge ud? Så er der noget. Hvad var vi der lige om? Vil du stå? ja, hvor? Så er der. Ja. Hallo. Udenfor. Livets Hus Det var, Røding. hvad jeg har for noget af Anna. Ja. Nå, ja. Ja. Ja, ja. Hvad? Og jeg vil sige, jeg synes, Ej, jeg synes ikke godt, det er ja, jeg ved, men det er jo bare med noget, der kører i lidt, synes jeg, højfærdig Ja. fase, ikke? Det er jo ikke noget, du kan få radikalt. Ja, det sagde jeg nu. Ja. Okay. Det skal ikke lige. Igen. Skal den fikses igen? Om at du så koncentrere mig. Jeg ved ikke, hvornår fuck det kommer. Ja, Hvad siger du? Ikke skal du fryse om. Det der lort, får hende en telefon. Ja, kom ned. Det smager dårligt. Hvorhenne? Den er bare. Er det her i Metro? Hvad ser du, den kigger? Så ikke det hele. Den har ikke nogen ord. Det lugter bare. Det lugter lidt af pølse, snacks og ost. Men jeg kan da se, hvor vi skal bage den. Tak fordi du siger, Mærke. Poul Henningsens Plads. Er der nogen, der venter her? Hvor er vi henne? Kommer vi top? Der må stoppe, vi skal af. Nej. Jo, det er. Vi skal ikke komme til top. Ja. Helt der. 3 kilometer. Kom på helt derhen. De er ude at rejse 3,5.
Parking. Det var fordi, jeg havde dansker makeup på. Ja, du skulle bare gøre igen. Nej, det ser jeg. Her var jeg sidste år. I Det er helt vildt. Jeg var på sådan et 2-dages cruise, bådcruise. Så blev jeg helt sådan reminiscing. Jeg var sådan, ej. Du har lige klikket den hånd, hvor jeg har på. Den her brush her, blandt alt muligt godt sammen. Ja, jeg kan godt se. Ja. Og det er min bedste. De andre er så langt. Jeg kan besøge mine fingre. Måske ikke bygge. Det tager også sådan nogle virkelig sådan French-billeder. Ja. Og jeg er sådan nice. De har sådan en stil, som er spontan føler. Det er fordi, de har kørt virkelig langt på sådan en skole. Og så jeg synes, det er så kikset. Altså, det er meget fedt, men det er søndag. Fordi jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det er kikset. Østerport. De skal stoppe. På Østerport kan du skifte til M4, regionaltog og S-tog. Change at Østerport for the M4 line, regional trains and S-trains. Kommer noget højt. Der. Og jeg skal ikke. Nå, jeg skal til Aarhus med. Jeg skal til mine forældre. Hvor vil vise mig det? Nej. Er det så en anden, det ved jeg ikke. Nå, okay. Så henter jeg dig mere væk på sådan. Til Aarhus med det ikke engang selv. Men hun har ikke engang gjort det. Er det ikke ved... Stopper den her? Nej. Stopper det ikke ved København? Og så stopper den ikke, tror jeg. Det er fordi, jeg aldrig tager den længere. Når det er den der efter Gamle Strand. Ja, det er fordi, jeg aldrig tager den længere. Og jeg tager den også Og fordi jeg så ikke noget, der er så tidligt i går. Jeg havde været til 3 timer. Så ja. Jeg kan overhovedet. Og det var på det søndag, så jeg var sådan en stans. Hvordan? Nej. Søndag var syltetræn. Nej, men jeg skal smage på søgelsen. Så tager 10 så har jeg tjent de her 10 for når det der er bare noget smag på en. Du må aldrig købe det her. Hvad synes du om det? Jeg har købt det. Jeg ved svin, og jeg bliver glad. Jeg skal fra vand. Jeg ved ikke mere, jeg skal sige. Det er øl, dit af. Det er øl. Snak den. Marmorkirken. Se, vi er der næste stop. Det sagde det jo ikke. Vi kunne ikke fejle i hjernen. Så har jeg været der og skiftet et eller andet. Uden at teste den. Hvis jeg boede i Aarhus, ville du så komme over til mig? Og den anden virker heller ikke. Så har han sagt, at han kommer i morgen. Så du elsker mig ikke, hvis jeg Det er bare lidt glemmer sig af. Han har sagt, at det er Det kan godt være frakkert. men han har desværre ændret, altså det er det jeg mener med, og kan desværre informere noget om den anden. Jeg ved, han har ikke styr på det, det er tør. Mus, det er på fucking tyrkisk. Jo, banan. Det var jeg til at være med. Og der hæves. Ja, der er et Ja. Så var jeg til fedt. Kom ud! Nej, jeg skal ringe og så skal jeg vaske. Og så har jeg mit bord i mig. Det var noget, jeg har jo ikke tørstet til. Kongens Nytorv. Skift nogle gange i dag. På Kongens
Kongens Nytorv kan du skifte til M1, M2 og M4. Change at Kongens Nytorv for the M1, M2 and M4 lines. Hvem er han? Nå, det er rigtigt. Yeah, it's okay, thank you. I can't talk for long on this, but if you've got any small questions, Nå, jeg var lige sige, den her kan. Så du kan kigge på mig, for jeg ved, hallo, vil du vide, hvor min flaggeskørt kommer fra? Vil du vide, hvor min flaggeskørt apply for it. Oh, the Greg Tranglia one. Oh. Okay. Oh, not sure if I applied at Top Museum. Greg Tranglia. Gone back to the Gammel Strand. I applied for Melanie, and they're asking me to do their video interview. But yeah, I'll apply for that as well. No, I guess into it. Right, thanks. Alright, I'll call you in about 20 minutes. Katrine er jo en af dem, så Christian var bare sådan, hallo, det besøgte jeg jo. Ah, okay. That's right. Det er fint, Thomas. Find ud af, hvad jeg kan spørge. Det var egentlig også det er super. Rådhuspladsen. So I say that to them. Yeah. Toget er M3 via Frederiksberg. This train is the M3 line via Frederiksberg. Københavns Hovedbanegård. Copenhagen Central Station. På Københavns Hovedbanegård kan du skifte til M4, regionaltog og S-tog. Change at Copenhagen Central Station for the M4 line, regional trains and S-trains. Yeah. Yeah.